Hej alle sammen. I dag laver jeg ikke så meget. Jeg har lige den sidste ting til jer. Jeg skal snart på ferie. På den her torsdag, der kommer lige om lidt. Så hvis I gerne vil nå at like mig, jeg kan ikke nå at lave flere videoer. Måske i morgen. Men please abonner. Kom nu. Abonner. Kom nu. Og like. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kig ind i busken. Der er vipseborderen. Vipseborderen. Ej, der er vipseborderen. Ej, der er også en snegl, om man ser. Det er snart. Men nu skal vi også lige lave noget. Jeg har fornemmet på, at vi skal have dyr igen. Ligesom i var det går, og det er forårs. Og nu er jeg går, ikke? Nej, det går så. Nå, det var. Nå, men jeg har da fundet et dyr. I kan lige se det. Det sidder deroppe et strengt lille ben der. Og så endnu et dyr. Den kan flyve. Et hundflyvesakkerben. Ja, vi tager den med. Der er sådan en helikopter der, hvis I hører den. Ja, og så har jeg også fundet en bænkeblød, eller hvad siger det? Jeg ikke, det er der. Og den sidste ting, og så har jeg lige været det der. Det er så. Det er en vandpistol herovre. Det kan man kalde en vandpistol. Nå. Jeg kan ikke finde nogen nu. Der er dem der. Okay, så er der også en anden der, som jeg heller ikke ved hvad om. Så er der også en anden ting her, som jeg heller ikke engang ved hvad. Og så er der også... Kan I huske den her, jeg lavede video? Men jeg skulle fange stangen. Og nu har jeg så fundet et. Jeg har... Ja, er resultatet. Den kan ikke noget. Men der får jeg lidt. Og så må den trykke alt her. Jeg havde regnet med, det var mig. Nå. Skal vi lige gå den her vej tilbage. Der er også nogle bær her. Jeg ved ikke, hvad det her er nogle bær. Nogle små sorte bær. Der sidder på de store blade. Det er ja. Nå. Tak fordi I så med. Ha' en rigtig god weekend. Rigtig god weekend. Og jeg er glad for, at jeg har en rigtig god weekend. Og se næste video. Hej.